hører kirkeklokkeren, så ringer de julehelgen ind. Og så vil vi hellere rejse os i respekt for Jesu barnet. Min knæ er helt tosse. Ja, Karoline, jeg hører dem også. Så er julen startet. Du burde træne dine knæ ligesom mig. Ja, Bo, vi ved godt, du er en stærk tyr. Ja, du er da i hvert fald stærk i troen på, at du er sej. Nå. Men bondemanden, han kommer vel også meget snart. Hvorfor kommer han herud? Nu kan vi egentlig tale sammen, og så kommer han bare og blander sig. Katrine, du er tilflytter fra Fyn, så lad mig forklare. Han kommer hvert år, siger god jul. Vi skal jo have smurt gummerne med salt. Med salt? Hvad er nu det for noget? Det gjorde vi altså ikke i Svendborg, der hvor jeg kom fra. Ja, det gør vi altså her. Menneskene holder meget fast i gamle traditioner. Og når det er jul, så gnider de vores gummer med salt. Og det er jo ikke, fordi vi godt kan lide det, men de er mærkelige mennesker. De tror på, at så taber vi ikke tænderne. Ja, det er de underligste ting, de finder på. Men nu må vi jo heller ikke glemme de gode ting her til jul. Som hvad da? Ja, se der er lige omkring her i stallen, hvor nydeligt vi har fået det. Karl, de har sol on det, de har renset stallen og vores båser, fejt gange og strøget sand. Ja, du siger noget, Karoline. Det er meget rart heroppe mod jul. Ja, og se, nu går menneskene ud i frugthaven for at ryste træer. Så får de vel nok også sikre sig, at de får mange gode frugter næste år. Plejer man ikke at binde halm om træerne i stedet for? Jo, det gør de også. Eller laver mærkelige dyr ud af halm og sætter ind i huset som pynt. Hvad skulle det gøre godt for? Jeg ved det ikke, men de laver bukker og grise ud af det, og de får også ekstra halm i sengene til at sove i. Jamen, vi skal da ikke klage. Vi får jo også ekstra halm og ekstra hø at spise her i julen. Nå, jeg synes nu godt nok, at hestene de får meget mere end os. Ej, nu må du holde op, Bo. Nej, hov, se, nu kommer Karlene. Næh, så fint de ser ud. De skal nok ind og samles rundt om festbord. Jeg kan da næsten ikke kende dem, så pæn vaske og med friseret hår endda. Hold da op! Ja, det er muligvis pænere nu end nogensinde. Så er de vist heller ikke pænere at kigge på. Nej, det er mere spændende med juleøl. Giver de også køreøl til jul? Nej, da pjat, Katrine. Nej, men prøv at stikke mulen igennem ruden, så kan vi bedre se, når de smager juletønden, som det hedder. Det betyder jo bare, at de bliver fulde. De brygger altid stærkere øl her til jul. Nå ja, men det bliver da underholdende senere. Så, nu kommer bondemanden for at tale med os. Han er på vej herhen. Prøv lige at se. Så tiger vi stille alle sammen. Vi lader ham bare blive i troen om, at vi forstår ham. Der er ingen grund til at snakke for meget med ham. Det er godt, piger. Så opføres vi os som helt normale køer. Vi er helt normale, Bo. Lige undtagen i aften, hvor vi skal tale. Både korthundskvæg, sortbrød og rød dansk mælkerace er helt normale køer. Altså, jøs! Nu kommer han. Vi tales ved næste år. Ja, vi tales ved. Hyggeligt at sludre med jer, piger. Ja, i lige måde, og god jul!